Mit navn er Martin Aarup. Jeg er direktør i CEPOS. Det betyder, at jeg er overordnet ansvarlig for den daglige drift. Jeg følger med i alt, hvad vi udarbejder af analyser, og har en særlig personlig interesse i at få skabt en mere effektiv velfærdssektor, hvor vi kan få mere velfærd for de samme penge. Derudover så er jeg meget interesseret i hele spørgsmålet om erhvervslivets rammevilkår, hvordan vi kan få skabt en erhvervsbase, der er så stærk, at den kan klare sig i en global konkurrence og skabe mere vækst og velstand for danskerne. Jeg er økonom af uddannelse. Jeg er uddannet i henholdsvis Bristol, hvor jeg har læst økonomi og økonomisk historie, og i Exeter, hvor jeg har læst europæisk økonomi.